Hvad skal vi se? Rørende Bissen, selvfølgelig. Kaffe og kage. Og frem og tilbage. This week, you can zoom in on Charlie's Angels. Enter the... From all of us to all of you, a very merry Christmas. Hallo, Mortensen. Er de der? Nej! Luk op, Mortensen! Det er fra ejendomsadministrationen. Tilsvinger mig adgang ved egen hjælp. Jeg ejer intet og kan ikke betale. Nu, Mortensen. Hjælp, jeg arme menneske. Min tålmodighed er opbrugt. Uden husleje, ingen lejlighed. Nu, Mortensen! Pengene, nu! Hvor er de hen? Pengene, Mortensen! Er de her i sengen måske? Mortensen, i skabet! Ingen penge, Mortensen! Nej! Tænk på alle de fine moderniseringer, som jeg har offret på Mortensens flotte lejlighed. Skulle 8.500 så være for meget om måneden? Udfring! Moderniseringen af den røde vandvarme virker aldrig alligevel. Nå, det gør den ikke! Nej! Skal der have soja i ruden? Brødre Bisp? Brødre Bisp? Fuck! Ja, og tager. Og der kommer den. Så er det. Det er det, jeg siger, søn. Det er det, jeg vil kalde voldsom Volvo.